derude, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg er til Reykjavik i Island. Glæder mig helt vildt til den her tur. Og hvem er med her? Vi skal hej. Sammen med min søn Liam og mine forældre. Det her det er mit 62. land, og jeg glæder mig til at opleve den smukke natur her på Island. Så følg med, fordi nu kommer vi rundt. Så er vi ankommet til den sorte vulkanstrand. Der er over 130 vulkaner på Island. Så prøv lige at se den her strand. Sikkert imponerende strand. Lad os lige prøve at se, hvordan den ser ud opfra. Det kommer her.